Her har vi ækvator. Ækvator modtager direkte sollys, såvel som mange andre steder, men den sollys, som ækvator modtager, er mere koncentreret i og med, at den rammer på et mindre område og mere direkte. Luften ved ækvator bliver derefter varmet op og stiger til værs. Den stiger til værs, indtil den ikke kan komme højere op, og det er så ved tropospausen. Ved tropospausen, fordi den ikke kan komme højere op, er den nødt til at enten gå mod nord eller mod syd. Og så i og med, at den ikke kan komme højere op, så bliver den jo ligesom tvunget ned. Og når luften bliver tvunget ned, så stiger det i temperatur, altså det bliver varmere. Her ved ækvator opstår der et underskud af luft, og det resulterer så i termisk lavtryk. Og al den luft, der bliver presset ned lidt længere henne, der opstår der så et dynamisk højtryk. Heroppe med Nordpolen, der vil den meget kolde luft, den vil så synke sammen. Og fordi den bliver synket sammen, så bliver der dannet et termisk højtryk heroppe med Nordpolen. Ja. Og den rammer så jordoverfladen og bliver derfor også afbøjet mod syd. Når kold og varm luft mødes, skaber det et lavtryksbælte, som hedder polarfronten. Dette skabes efter kold og varm luft mødes, og der ikke er plads til begge, og varm luft har en mindre massefylde end kold luft, så stiger varm luft så til værs. Polarfronten er også sådan cirka der, hvor Danmark ligger. Det globale vindsystem er altså med til at skabe et utroligt ustadigt vejr i Danmark, eftersom at der konstant er skift mellem højt og lavtryk. En anden konsekvens af det globale vindsystem ser vi for eksempel ved ækvator, hvor vi har det her konstante lavtryk, og det medfører så, at vi har regnskov langs ækvator, og meget regn selvfølgelig. Ved det dynamiske højtryk, der er der ørken, og det er så den sidste konsekvens af det globale vindsystem, som vi har valgt at tage med. Det globale vindsystem spiller altså en stor rolle for det globale klima.